gledelig jul til alle, og velkommen i Ops. Til julefrokosten. Stort grovbrød til langt under halv pris. I Ops kun 5,95. Velkommen i Ops. Fordi vi lever i en skrøbelig verden, fuld af små overraskelser, har vi hos Compaq valgt at bygge vores computere så solidt som muligt. Compaq Computer. Særlig skikkelig, for far har været en tur i Kvickly og købt en gave til mor helt selv. 2 flakoner flydende Ariel. Og mor, hun tabte ganske masken og sagde, nu er julen gået i vasken. Jul i Kvickly. Så behøver du kun at handle et sted. Nescafé Cappuccino er italiensk caféstemning hjemme hos dig selv. Den er let at lave. Og lige til at nyde. Nescafé Cappuccino. Med det luftige mælkeskum og den ægte cappuccinosmag. Den nye Dove føles sådan her. Ser sådan her ud. Men dufter sådan her. Ny Dove Sensitive. Kun svagt parfumeret. Ja, ja, værsgo. I pauserne skal børnene have noget fornuftigt at spise. Og noget af det bedste, du kan give dem, er Kindermælkesnitte. Lavet af hvedemel, æg, smør, sukker, honning og frem for alt sødmælk. Kindermælkesnitte er den lille, lette og righoldige mælkebid, som børnene elsker. Kindermælkesnitte finder du og opbevarer på køl ved siden af mælken. Nu er den her. Den klassiske historie om den unge, smukke pige, der overhørte alle gode råd og kom så frygtelig galt af sted. Hvad er sket? Du har sovet i 100 år. Åh nej, så er jeg 116, og jeg er ikke engang sparet op til pension. Tænk, hvis hun havde haft de økonomiske muligheder, som du har i Bikuben i dag. Kom ind og tal med Bikubens pensionsrådgiver om, hvordan netop din pensionsordning skal se ud. Edeka gør det nemt i en travl juletid. Tag til morgenbrød til juledagen 4 slags frit valg 8,95 eller 2 pakker rød mærkel kun 45 kroner. Mange Edeka, køb med. Lige nærheden. Dagen før dagen er alle de kendte Disney-figurer på glatis i selskab med nogle af verdens bedste skøjteløbere. Blandt andre Katharina Witt, Peggy Fleming, Robin Cousins og Scott Hamilton. Der danses og løbes til tonerne fra kendte Disney-temaer og julesange på 2 udendørs skøjtebaner i Californien. Disneys jul på skøjter, onsdag 20.20 her på TV2. 3 gange kan de her i julen komme med TV2 i Cirkus Bendevejs og opleve højdepunkter fra årets sommerforestilling i Nordens største cirkus. I manegen i aften er kosakker, trapezartisten Miss Pasadena, steppekameler og her som den første, den prisbelønnede danske klovn Bonbon.